Hej, jeg hedder Christian, og jeg vil gerne fortælle om enheder og omregning af enheder. Så hvis vi starter med at tegne en meterstok. Den her, den er simpelthen 1 meter lang, og 1 meter, det er per definition 100 cm. Nu bevæger vi os ud i, at vi gerne vil have et kvadrat, som er 1 meter på hver led. Så den her længde er altså også 1 meter eller 100 cm. Okay, så nu vil vi gerne regne arealet ud af den her kasse. Og det gør vi simpelthen ved at tage den ene sidelængde gange den anden sidelængde. Så det vil sige, at areal er det samme som den ene sidelængde, som er 1 meter, gange den anden sidelængde, som er 1 meter. Og så ganger man simpelthen tallene sammen, og man ganger enhederne sammen. Og måden man ganger enheder sammen på, det er på præcis samme måde, som man ganger tal sammen på. Så det vil sige, at vi har her 1 gange 1 gange 1 meter gange 1 meter. 1 gange 1, det er bare 1. Og meter gange meter, det må være meter i anden. Og det er også det, vi kalder for kvadratmeter. Så nu har vi altså fundet, at den her kvadrats areal, at det er præcis 1 kvadratmeter. Så det kan vi også gøre, men hvor vi regner i centimeter i stedet for. Så det her areal, det er altså også 100 centimeter gange 100 centimeter. Og præcis ligesom før, så ganger vi bare tallene sammen, og vi ganger enhederne sammen hver for sig. Så det vil sige, at vi tager her 100 gange 100, og så tager vi og ganger på centimeter gange centimeter. Og 100 gange 100, det er 10.000. 4 nuller. Og centimeter gange centimeter, det må være centimeter i anden, altså kvadratcentimeter. Så udvider vores kvadrat til en kasse i tre dimensioner, så har vi her en kasse, som sagt. Og hvis vi så siger, at ligesom med vores kvadrat, hvor hver side var 1 meter, så gør vi det samme med vores kasse. Men nu er det så her, nu har vi både dimensionen 1 meter, 1 meter, og så i dybden har vi så også 1 meter. Så måden vi finder volumen på, det er simpelthen bare ved at tage længde gange højde gange dybde og gange sammen. Så det vil sige, det må være det samme som 1 meter gange 1 meter gange 1 meter. Og ligesom før, vi ganger tallene sammen, og vi ganger enhederne sammen for sig. Så det vil sige, at vi får her 1 gange 1 gange 1 meter gange meter gange meter. Og 1 gange 1 gange 1, det er stadigvæk 1. Og meter gange meter gange meter, det må være meter i tredje. Så vi kan nu prøve at regne den her kubikmeter store kasse ud til centimeter. Hvad er volumen i kubikcentimeter simpelthen? Så vi kan huske nu, at 1 meter, det er det samme som 100 centimeter, og det er det på alle tre ledder. Så det vil sige, at vi har et volumen her, det er 100 centimeter gange 100 centimeter gange 100 centimeter. Og det er som før, vi ganger tallene sammen for sig og enhederne sammen for sig. Og så får vi her 100 gange 100 gange 100. Og det her, det er det samme som 1 million 6 nuller. Og så tager vi og ganger centimeter sammen med centimeter gange med centimeter. Og det vil sige, at vi får her centimeter i tredje.